lørdag den 20. december. På Toyfriend er Secret Boy også på. Og skønt der er meget, som Nils skal nå, så når han det bare ikke. For Secret Boys ex er ikke nem. I går gik han med en anden hjem, mens Secret Boy bare kunne kigge. Men der mangler gaver, konfekt og pynt, og ingen af dem er rigtig begyndt. Det er langt fra fryd og gammen. Julen, det er jo hjerternes fest, og den slags fletter man allerbedst, når man kan gøre det sammen. At ordne juleindkøb alene, det er for fjollet, skulle man mene. De skal shoppe de samme ting, og da de begge er helt på spanden, så aftaler de at møde hinanden i indgangen til magasinet.